Kan du se dig? Hvad? Det er August, det. Det er August, det der er i badet. Ej, vi ikke sprøjte på computeren. Vel? Er far lidt for dum at hive computeren med herud? Nej? Nej, men er du sindssyg? Vi må lige passe lidt på. Vi kan lige gøre sådan her, så er der ingen, der kan så er der intet, der kan ramme i hvert fald. Vel? Sådan der! Så kan du sprøjte lige så meget du vil. Det er altså fars. Det er altså fars. Du må lege med blæksprutten. Så der var en blæksprut. Nej, man... Ride og kaste med lasso. Er det August det bedste kan? Jubilæ. Jubilæ. Skal vi lige vente op? Bum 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 bum. Hvad var det? Fik du vand i hovedet? Fik August det vand i hovedet? August er en glad lille cowboy fra Texas. Prærien at ride og kaste med lasso er det hun allerbedst kan. UBA, UBA er det August det bedste kan. Ja. Wow. Au, fars næse. Du er verdens bedste bader. Det er altså fars, den her, den må vi spise. Skal du have lidt vand fra fisken? Der var lidt for tørten, der var. August, skal du se derovre? Det er bedst, selvfølgelig skal du kigge denne her vej. Ride og kaste med lasso er det August det bedst kan, samtidig med at være. Hvad er det, fordi du kan se dig selv, du bliver sådan lidt stille? Hvad? Ja. Nu kommer mor og siger, at vi har været for lang tid i bad. Se der. Vi optager August. Og prøver at beskytte computeren samtidig. Det er ikke nogen, der er mere ligeglade med vandet. Ej, det er lige noget, det kan der være lige meget vand i munden. Ej, det ligger lige i vandet. Spiser du lige en vand? Prøv at se på bækken her. Det har en liv hovedblik på. Ja, men det er faktisk sorry. Og kaste lasso er det August det kan. Det her må altså ikke. Det må ikke. Det må ikke så tit. Er det mindre? Ja, vi skal stoppe.